Solen forsvinder bag et hav af sne. Månen står klar endnu en gang. Skoven er stille, men fortæller, at nu det enten eller, for nu er julen nær. Solen forsvinder bag et hav af sne. Månen står klar endnu en gang. Skoven er stille, men fortæller, at nu det enten eller, for nu er julen nær. Nu er julen nær. Men for en jammer. Går med dig nu. Det er så smukt. Ja, vel er det smukt, men du skal da ikke sidde der og tude ham og brøle, mand. Det er mere fordi, jeg selv har skrevet teksten. Ja tak, så kunne det da være vi andre, der skulle græde, mand. Det kan du ikke være bekendt. Jamen, det kan da ikke være meningen, at du skal sidde der og græde. Julen, det er jo glædens fest. Du skal jo være glade og have det rart med hinanden. Så kan det ikke nytte noget, at du sidder der og flæver. Vi prøver at spare til os sammen. Så må vi lave noget andet i stedet for. Det der, det kan vi ikke have. Hvad skal vi lave? Så må vi fortælle en julehistorie. En julehistorie? Ja, hvad siger du til, at vi fortæller en julehistorie? Det kan vi da godt. Kender du en? Ja, jeg kender en julehistorie. Den er pæn, og den er sød, og den er rar. Den er også samtidig sjov, og der er både julegås og lidt kærlighed og juletræ og julehygge med i det. Hvad siger du til det? Ja, den vil jeg gerne høre, Morten. Sneen faldt. Kulden rev i næsen. Men inde i skolestuen var der glående hit. Det er snart jul, hviskedes det fra bord til bord. Kun Hans Peter var ikke i julehumør. Der blev nok ingen jul for ham i år. Glæder du dig ikke, Hans Peter? Spurgte sognefodens Trine. Men Hans Peter vendte blot ansigtet bort, og en enkelt tåre fandt vej ned ad hans kind. Da klokken ringede, skyndte han sig afsted før de andre. Det var så sørgeligt, som det kunne være. Hans Peter tænkte på terminen, som faren ikke havde betalt. På deres eneste ko, Maren, der havde kihoste. På rabarberne, der var slået fejl. På søsteren Katrine, som altid græd, fordi store Ole søn Lars i Bakken havde slået op. På katten Lene, som nu var kommet galt af sted igen. Og endelig tænkte han på Frederik, broren i Amerika, som de ikke havde haft brev fra i lange herrens tider. Og så havde han da glemt gammelmors gigt, og Claus, deres hest, der havde ondt for tænder. Ja, en ulykke kom aldrig alene. Og i går havde han tabt sin top. Hans Peter nærmede sig gården. Hunden Karo sprang loven op af ham, men så uheldigt, at den trådte forkert og forstuede foden. Nu blev der vel også udgift til dyrlægen. I det fjerne ringede klokkeren Bøgemose julen ind. Inde i storstuen sad Laus og pillede ved et brev. Det var fra banken. 288 kroner og 18 øre forfaldt senest julemorgen kl. 9:15. Ellers så tog de gården. Stine, hans kone, kom ind. Sidder du her, Laus? Sagde hun stille. Ja, som ind gør jeg så. Svarede han. Har du sat gåsen over? De havde bestemt sig til at slagte den sidste gås. Laus, Fortsatte Stine. det har jeg ikke. Ræven har taget den i nat.
Men havregrød, det skal vi da have. Ja. Gudskelov for den, mor. Hans Peter gik et vind om ved gavlen. Hvad var det? Var der ikke en, der skreg? Jo. Det kom over fra kæret. Der var nok en, der var ved at drukne. Hurtigt spiste han sin øl og brød. Så løb han den halve mils vej over det frosne overdrev. I skumringen øjnede han et stort bolle i isen. Nu kom en rød tophue til syne. Han kendte den straks. Det var Trines. Så var hovedet nedenunder nok også hendes. Trine, hvad ligger du derefter på en juleaften? Er der noget i vejen? Jeg faldt i vandet. Jamen, hvordan kunne det gå til, Trine? Isen brast. Ved du hvad, Trine? Jeg får en idé. Jeg tror, jeg vil hjælpe dig op. Det ligner ikke noget, du ligger der hele juleaften. Hans Peter rakte hånden ud. Trine greb den. Han trak. Mærkede. Isen gav efter under ham. Han blev rød på skjorten. Det var slemt. Han havde ingen at skifte med. Lars i bakken, Oles søn, kom gående over engen. Han var gået ud for at flytte køerne, men var så kommet i tanke om, at de jo nok slet ikke var ude på denne tid af året. Han stod stille. Hørte han ikke cirka 2 skrig? Jo, det var ikke til at tage fejl af. Nej, Lars tog benene på nakken, men tog dem ned igen. Det sænkede bare, han havde dem der. Ude i kæret så han 2 mørke skikkelser i det sikkert ret kolde vand. Ej, gå i bad! Råbte han. Lars havde altid været lidt nysgerrig af sig. Intet svar. Langsomt krøb han ud til stedet. Da mærkede han. Isen brast. Det blev vådt om ham. Af landevejen kom en høj skikkelse lodende. Et langt skæg blafrede i nordvinden. Den stansede. Var der ikke nogen, der råbte? Det kom vist ned fra kæret. Ude i det sorte vand så han 3 mennesker. Men de ikke var i færd med at drukne. Han stak sin stok ud til dem, og snart var alle på det tørre. Hjemme sad Laus og Stine og stak til havregrøden. Hvor mon drengen bliver af? Sagde Laus på sin egen stille måde. Han skulle ud, Svarede Stine, også på sin egen stille måde. Nå. Sagde Laus. Næppe havde Laus sagt nå, før stuedøren gik op. Ind trådte Hans Peter, men i du fressens, hvor var han våd. Og efter ham Trine og hendes far, sognefuden, og så Lars og dennes far, Ole i bakken, og til sidst en høj mand med langt skæg, som de ikke kendte. Stine og Laus gjorde store øjne. En times tid sad alle tavse. Så sagde sognefuden. Vi ved godt, det ikke er gået dig så vel på det sidste, Laus. Men herefter skal det blive anderledes. Nu har knægten der, Hans Peter, reddet min datter fra druknedøden, som slet ikke er så rar på denne tid af året. Vi ved alle, hans hus står til sparekassebogen. Her giver jeg ham en daler, han kan sætte ind på den for ulejligheden. Og hvad der selv anbelanger, så er her 288 kroner og 18 øre. Dem vil jeg låne dig til terminen. Nej, Laus, du skal ikke sige tak. Det er mig, der skal sige tak. Men du kunne nu godt lige tage og stikke mig en kvittering. Gamle Ole i bakken tog nu ordet. Ja, Laus, lad mig sige det som det er. Det var mig, der fik min søn til at vende sig fra din datter Katrine. Bedte børn, kan I tilgive mig? Ja, så må jeg vel også se et par velvalgte ord, Sagde den høje mand, og i det samme tog han hele sit lange skæg af. Frederik, min søn! Udbrød Stine, for han var det naturligvis. Ja, kære forældre, kære alle sammen, det er mig. Jeg kom hjem som en holden mand. Og op af sin kuffert tog han godt $2 millioner kontant. Og ikke nok med det, også et middel mod kihoste, Det skal Maren, konen have. sagde han.
Og det fik den, og blev straks rask. Og til gammelmor havde han en varmedunk til hendes lænder. 2 timer efter var gammelmor den ivrigste til at gå om juletræet. Et sammenfoldeligt et, som Frederik også havde haft med. Det var simpelthen mageløst. Sådan var det i staterne. Det var store forhold. Det blev sent, inden man den aften gik til ro i den gamle gård. Da alt var stille, sneg Hans Peter sig ud bag gavlen. Og denne gang var han ikke alene. Trine var også med. I mørket kom Trine til at sparke til noget. Hov, hvad var det? Jamen, det er jo min top. De ville gå ind i lunet igen, men i det samme hørte de lette fjed. Det var Mikkel, ræven, der kom ud fra skoven. Stilfærdigt lagde den noget fra sig på trappestenen og forsvandt igen. Og der lå gåsen. Den havde fortrudt det, Mikkel. Men hvad Hans Peter og Trine ellers fortalte hinanden den julenat, ja, se, det må I selv gætte jer til. Så blev det alligevel jul i den gamle gård. Hvad så, dit flæveøre? Var det noget, der kunne få dig i bedre humør, det her? Ja, det kan du tro. Så kan det være, at vi kan få sluttet af på en festlig måde. Ja, det kan du tro. Merry, Merry Christmas. Tager vi i skoven for at finde os et træ. Udsoveren op for oven, så vi stjæler bare det. Hjemme dekorere og få gaver fra med hast. Julelys med flere, hør dit eget kast. Dejlig juleaften, lækker mad og fest. Vi har altid haft den, og af alle fester er den bare bedst. Den er bare bedst. Så skal vi spise steg og risengrød, og hvad vil jeg? Sidde og slå mave og se frem til vores gave. Der er ingen tid at spilde, og vi danser lige så stille, synger glade jul. Det kimmer nu til julefest, og nu er det jul igen. Julemad, kalkun, brune kartofler, brun sovs, tyttebær, brun sovs en gang til, risengrød, kirsebærsovs, fyldte chokolader. Dejlig juleaften, lækker mad og fest. Vi har altid haft den, og af alle fester er den bare bedst. Det er december, og alle er i gang. Ingen kan forhindre, at det er jul i denne gang. Og på Radio Viborg, der høres bjælleklang. Vi sender glade hilsner med denne lille sang. Børn og voksne glædes, det bliver en herlig jul. Vi skal nemlig bides med julebag og sul. Endelig er december, og festen er i gang. Ingen vil forhindre, at det bliver jul i denne gang. Julehistorie og julesang. Kan vi snart finde på mere? Ja, hvad med at klippe noget julepynt, morgen? God idé, jeg har en saks her. Nej, morgen. Ikke den, morgen.